Velkommen til den her video. Vi skal på Perron 1. Det bliver en overraskelse om, at vi skal have mad. Vi ved det ikke selv. Mig, Mikkel, Sylvester. Og Storkeren. Ja, du bliver kørt ned, hvis du fortsætter. Nå, okay. Vi ses dernede. Adios. Ja, der er en time til, at vi skal gå, derned. Men jeg har lige åbnet en Pokémon Park. Så vi ses dernede. Halv time til vi går derhen. Vi ses om lidt. Et kvarter til vi skal være der. Hemmelig ret. Det er faktisk lige her. Vi ses derhen. Vi ses derhen. Adios. Vi ses. Pænt. Så drikker man. Smager godt. Der kommer mad. Og jeg glæder mig.